Hej, mit navn er Jens Peter Larsen, og jeg er direktør og værdifastsætter i virksomheden Kvik Import. I den her video vil jeg fortælle dig nogle få elementer, der danner registreringsafgift på en brugt bil, og hvorfor at nogle biler er meget dyre i registreringsafgift, når du importerer dem, og nogle er meget billige. Det helt altoverskyggende emne, når du importerer en brugt bil, det er det, vi kalder værditabet i Danmark. Det er nemlig sådan, at det er værditabet, der definerer registreringsafgiften på en brugt bil. Så jo mere bilen har tabt på det danske marked, altså en tilsvarende bil, jo billigere bliver registreringsafgiften. Det er derfor, man skal være forsigtig med at importere en bil, som for eksempel kun er 1 år gammel. Man skal finde en bil, som har haft noget værditab. Og så siger du, hvad er det for en bil? Hvad er det for en bil, der har haft noget værditab i Danmark? Ja, det er nemlig rigtig svært at svare på. For nogle biler, de holder prisen rigtig, rigtig fint, og andre biler, de styrtdykker i værdi, når de bliver brugte. Derfor kan det være en rigtig god idé at danne sig et overblik over værditabene i Danmark, før man går i gang, altså kigge på danske biler. Man kan i hvert fald sige som en vis tommelfingerregel, at du skal op og finde en bil, der i hvert fald er en 3-4 år gammel fra første registreringsdato, hvis du skal ud og lave en rigtig god handel på import af en brugt bil. Det er en meget vigtig ting. Den anden vigtige ting, du skal forstå, når du kigger efter brugt bil i Tyskland for eksempel, og skal importere den til Danmark, det er, om køretøjet det er det, vi kalder gængst i Danmark. Det er sådan, at jo mere gængs et køretøj er i Danmark, det vil altså sige, jo mere kendt bilen er på det danske marked, jo flere der findes, jo billigere vil prisen være, og jo billigere vil registreringsafgiften være. Og det er en helt naturlig reaktion på et marked. Jo flere biler, der er udbudt til salg, jo mere priskonkurrence er der. Og jo mere priskonkurrence der er, jo billigere vil registreringsafgiften blive, for det er nemlig grundlaget for registreringsafgiften, altså hvad koster bilen ude i markedet i Danmark. Det er også grunden til, at et mere sjældent køretøj, det kan have en ret høj registreringsafgift. Hvis der for eksempel kun findes 2 biler til salg i hele Danmark, det kan også være motorcykler, så vil forhandlerne, som har de her 2 biler, tænke, jeg tror, jeg sætter prisen højt, fordi jeg er jo den eneste, der kan udbyde en i Danmark. Det er en helt naturlig reaktion ude i et brugtvognsmarked. Men det er det, der gør, at det bliver en selvopfyldende profeti. Fordi når skat og værdifastsættere kigger ud i markedet, så ser de kun de 2 biler. Og de 2 biler, de står til et for høj en pris. Og selvom man i visse tilfælde kan give nedslag på sådan noget som liggedage, det vil sige, hvor lang tid forhandleren har haft bilen til salg, så vil registreringsafgiften stadigvæk være for høj. Hvis der i stedet findes for eksempel 50 biler af samme type, det kunne være en meget gængs BMW-model, så er det meget, meget nemmere at svare på, hvad er den statistiske markedsværdi. Det er nemmere for skat, og det er nemmere for os. Det er også nemmere for forhandlerne at fastsætte prisen korrekt, og ikke fastsætte den for høj, for der er jo relativt meget konkurrence. Og hvis man sætter den for højt, så sælger man ikke bilen. Så gængse køretøjer, det er meget vigtigt. Gængse køretøjer, det kunne være sådan noget som BMW, Audi, Mercedes, Volkswagen. Køretøjer, der ikke er gængse, det kunne være særlige amerikanermodeller. Det kunne være køretøjer, der aldrig er blevet solgt i Danmark. Der er det vigtigt at forstå, at importerer man et køretøj, som ikke er gængse i Danmark, så vil det alt andet lige blive dyrere i registreringsafgift. Det er 2 gode råd, som du kan spare penge på, når du importerer en brugt bil til Danmark.